Velkommen til Tiltrækning af Talent. Podcasten, hvor vi dykker ned i de mange grene inden for talent attraction. Med det overordnede fokus og inspirerer dig til, hvordan du kan tage din tiltrækning til det næste niveau. Dine værter er Alexander Krag og Niklas Pjerdol. Velkommen til, og god lytter. God eftermiddag, og velkommen til den her udgave af Tiltrækning af Talent. Juleedition. Jeg kunne ikke finde en nissehue, så det blev en nytårshat. Men bare vent til I ser Niklas. Fordi det er gået helt galt for ham. Men det er fordi, vi skal jo snakke om employer advocacy i dag, og Niklas, han er jo kongen af employer advocacy. Det tror han meget bogstaveligt. Vi kan måske lidt klippe over til ham. Og som han selv sagde inden han gik på, så der er alligevel ikke nogen, der tager mig seriøst, så kan jeg ikke være til det her og sige, jo, det gør det. Præcis. Mit take er så lidt noget andet, der at sige, sådan, at Niklas han har fået så meget anerkendelse og succes nu, at nu kan han slippe afsted med alt. Altså folk tænker bare, ja, det er jo fordi, han kan bare gøre det, fordi folk ved, at han er god alligevel, ikke? Hvad er din undskyldning for den? Jeg ved det ikke. Jeg vil bare gerne være med. Ja, lige præcis, ja. For det vil også være mærkeligt, hvis du så ikke havde noget på hovedet, ja. Og jeg sidder her, ikke? Ja, det vil næsten være. Ja, det skaber sådan et uligevægt, synes jeg. Men tak fordi I er her, og tak fordi I tunede ind, fordi at vi har muligvis flyttet det her et par gange. Den første gang var en rigtig god begrundelse, fordi at Niklas, han er jo meget eftertragtet, og han gør jo det her gratis. Og der var lige pludselig nogen, der gerne ville betale ham en masse penge for at flyve til Polen, eller et eller andet eksotisk sted, og holde en keynote for en masse mennesker. Anden gang, lidt mindre god undskyldning, der besluttede jeg mig lige for at tage til Gran Canaria. En god undskyldning. Altså jeg synes, det var dejligt. Men ja, i hvert fald tak, fordi at I har båret over med os og sidder med i dag. Planen i dag er jo, at vi skal snakke om employer advocacy. Og vi vil som altid forsøge at være dejligt konkrete, give eksempler til udgangspunkt i virkeligheden, men selvfølgelig også bakke det op af forskning og erfaring og andre ting, som vi ligger inde med. Og vi har selvfølgelig også brugt AI, som vi har snakket om i en tidligere episode, at du kan jo bruge AI til at hjælpe dig med alt, og vi har selvfølgelig også fået ChatGPT's take på, hvordan du får succes med employer advocacy. Men målgruppen for det her, og dig, der forhåbentlig sidder sig med derude, det er enten dig, som allerede har et program kørende, som du tænker, jamen det er altid dejligt at få input og inspiration til, hvordan vi kan sikre, at vi lykkes godt med det her. Men det kan også være dig, som går og lumrer lidt med det i maven, måske allerede har pitchet det, men fået at vide, det lyder rimelig ukonkret, hvad får vi ud af det. Forhåbentlig kan du også få nogle takeaways med i dag, som gør, at du kan blive klarere over for dig selv, men også over for din organisation, hvordan I skal gøre det her, og hvorfor I skal gøre det. Så det er tanken i dag. Som altid, hvis I har nogle spørgsmål, smid dem ud i kommentarfeltet, så tager vi dem undervejs. Og vigtigt at huske på også, det her udkommer også som podcast efterfølgende, og der ligger allerede podcast-episoder i din yndlingspodcast-app med de forgangne episoder. Så hvis du mangler noget at lave i juleferien, når du kører til Vejle for at besøge svigerfamilien juleaften, så er det bare ind i Spotify, sæt det på, og så er der dejlig underholdning hele vejen. Niklas, Alexander. Hvordan har du det? Ej, hvor er det et dejligt spørgsmål. Jeg har en kongekron på. Ja, det er jo det. Altså, jeg kan mærke det bare sådan. Altså, så kan jeg kan ikke have det dårligt, du er klar. Når jeg er den her på. Jeg er mega klar. Og jeg har glædet mig til det her. Fordi at en af grundene til, at det blev det her emne, er jo fordi, vi jo faktisk fik det nævnt mange gange i forbindelse med alle mulige andre tematikker. Ja, altså, hvad det er, at lad os kalde user-generated content, altså når medarbejderne selv kommunikerer, i stedet for, at det altid er virksomheden, der afsender, hvor meget gevinst det giver. Så derfor jeg har bare været sådan, ja, lad os nu snakke om det, mand. Ja. Så jeg er helt oppe at køre. Mega fedt. Altså, hvordan har du det? Jamen, jeg har det også dejligt, men jeg skal lige en hurtig ting. Nu sidder jeg bare lige og kigger inde i LinkedIn Live-eventet og kan se, at der er posts fra alle mulige mærkelige ting, der hedder Zoom 4K Live og Live HD 24K og nogle live meeting osv. Jeg tænker ikke, I skal klikke på de links. Hvis I sidder herinde, så se det herinde. Jeg ved ikke lige, hvad det her er. Det ser en lille smule shady ud. Så det kigger vi lige på bagefter. Lige nu er vi live, og hvis du bare er på LinkedIn, så er der intet problem. Og hvis du bare sidder og hører det som podcast lige nu, så er der ingen problem overhovedet. Nå, men jeg har det dejligt, tak. Det er jo slutningen på året. Det betyder, at vi skal nå en masse mål. Vi har heldigvis allerede nået rigtig mange af vores mål i U4 for året. Har hjulpet en masse virksomheder med at tiltrække en masse lækre talenter. Og jeg har selv tiltrukket en masse dejlige talenter til mit eget team i år, som kører flyvende, så det er jo fantastisk. Og så ved jeg jo, at vi går ind i en uge, næste uge, som er tiltrækningsugen.
hvor at alle landets virksomheder, de lige pludselig tænker, shit, jeg skal nå nogle mål allerede Q1, og skal have nogle mennesker ansat til det. Og jeg har jo egentlig fået budget til det. Nu skal jeg have jobannoncen live, inden vi går ind i det nye år. Og så torsdag og fredag, lige en juleferie, så bliver vi lagt ned med jobannoncer. Det skal jeg hvert år. Og det er faktisk et meget godt tidspunkt, fordi at der er masser af kandidater, som der bruger deres juleferie på at overveje, om de overhovedet gider tilbage til deres gamle job. Ja. Så det er smukt. Men nu tænker jeg, at vi har snakket en del. Tony, bare lige apropos det, jeg sagde før. Tony, han har lige skrevet alle de der links, jeg snakkede om før. Det er noget fake, og det er noget, der sker en del på lives for tiden. Så det er LinkedIn's skyld. Det har intet med os at gøre. Blame it on LinkedIn. Yes. Tak for det, Tony. Cool. Vi kører. Employer Advocacy, konkret, lige til den. Hvorfor skal man gøre det? Jeg vil starte et andet sted. Okay, start. Hvad er det? Ja, okay. Jamen, det er faktisk... Fordi det er jo flot engelsk... Bare, jeg tænker, vi har kloge lyttere. Der er du mere bare sådan... Det er flot engelsk buzzword. Employee Advocacy. Ja. Hvad tænker du? Altså, når du hører det ord, hvad er det så, du tænker der? Jamen, det er jo... Jeg oversætter det jo meget direkte og siger sådan, jamen, det er jo nogle medarbejdere, der advokerer. Ja. Og det, de advokerer for, det er jo, at du også skal komme og være medarbejder her. Ja. Og komme og være min kollega. Igen... dem, som har set med tidligere, de bliver nok ikke så overrasket over det her, men jeg refererer jo meget til den kommercielle verden, og i den kommercielle verden har vi jo en pendant til det her, som vi kalder social selling. Så det er også noget af det, som kommer til at trække lidt på i dag, men grundlæggende handler det jo om at sige, at vi aktiverer nogle mennesker i stedet for et brand, fordi mennesker tror på mennesker. Og hvis vi kan få nogle mennesker til at gå ud og fortælle de historier, vi egentlig gerne vil fortælle som virksomhed, men de gør det på deres egen måde og på en autentisk måde, jamen så er der større sandsynlighed for, at omverdenen køber ind på det og tror på det, og faktisk vil tilslutte sig den her virksomhed, fordi at de får styrket deres individuelle employer brand over for de mennesker, som bliver påvirket af det. Yes. Kan du komme med en bedre definition? Det tror jeg ikke, jeg kan. Men jeg tænker det også helt konkret, det er, når medarbejderne er ambassadører for virksomheden. Ja, det er jo faktisk det gode gammeldags, man kalder det. Der kalder man det et ambassadørprogram. Ja. Så blev det ikke sexet nok, så var det employer advocacy. Ja, lige præcis. Så skal det hedde noget engelsk. Ja. Det skal det. Men det er jo lige så meget... Altså, noget af det, jeg synes er interessant, det er netop det der med ambassadører og så employer advocacy, fordi der er meget, meget stor forskel på, om det vi taler om. Ja. Det er os, der prøver at få vores medarbejdere til at kommunikere noget, som vi ønsker, de skal kommunikere, sådan, så vi får gevinsterne af det. Og så at vi har ambassadører, fordi man kan næsten høre det i ordet. Ja. Altså hvis jeg er ambassadør, så er det fordi, at jeg har så mange positive følelser omkring det, at jeg er villig til at kommunikere det. Og man taler faktisk meget i forskning om netop voluntary og involuntary. Ja. Altså er det frivilligt, eller er det ikke frivilligt? Er det noget, jeg bliver bedt om, noget, der bliver påduttet? Ja. Både i forhold til, når vi tænker, altså sådan, både når vi skal se på, det der jo er vigtigt, du har selv talt om mange programmer, du har kigget ind i, hvor eller hørt om, som ikke fungerer. Ja. Så det er jo både det skal vi nok også snakke om i dag. Ja, men det er lige præcis det, ikke? Altså, men det er lige så meget bare lige for at rammesætte det der med, at i virkeligheden så taler vi om, når medarbejdere er ambassadører for deres arbejdsplads, og de gevinster, der er ved det. Det er klart. Og ja, så kan det også godt være, at vi kan få medarbejderne til at lave content, hvor at det ikke nødvendigvis er ambassadører, men vi på en eller anden måde får dem til det. Ja. Men vi skal bare være opmærksom på, at det faktisk er to forskellige ting, og at det også viser sig, at der er to forskellige, sådan både i forhold til, hvor ofte man gør det, og hvor loyal man er over for det, og alt muligt andet. Ja. Helt klart. Men det er også noget af det, jeg tænker, at de er derude, som sidder og laver noget i forvejen, har et program kørende. Det, som jeg typisk hører, det er, at man netop har udfordringer med at få, jeg vil ikke sige engageret, men netop med at få folk til at udkomme. Altså få folk til at udkomme med indhold. Fordi at det også kan være svært. Altså det er jo de færreste mennesker, som generelt på LinkedIn er de aktive. De fleste er jo de passive, der konsumerer. Så noget af det, vi også skal ind på i dag, tænker jeg, det er at sige, jamen, når vi så har fået engagement, og vi gerne vil motivere folk til at lave noget, som vi ikke styrer, hvordan får vi dem så til det? Ja. Så man netop ikke havner over i den der, som du siger. Fordi det er jo så der, hvor der er mange programmer, der lige pludselig ender, det er at sige sådan, okay, fuck,
de kan ikke selv finde ud af det, efter de første 3 opslag, de er løbet tør for idéer, eller tid, eller whatever. Og så begynder vi at pushe content, som siger, vi har lige lavet det her, som I jo kan dele med jeres egne ord. Og så bliver det mindre effektfuldt. Ja, men jeg tænker, jeg gerne vil starte med at smide noget grus i maskineriet allerede, så vi kan få noget debat og noget friktion. Ja. Og det er, jeg synes ikke, man skal gøre det. Et fedt sted at starte. Du synes ikke, man skal gøre det? Det er kontekstbestemt, ikke? Ja, men bare for at tage det meget markante standpunkt, så vil jeg sige, at, og som jeg har sagt i mange af de andre programmer, siger, jeg synes, i de fleste TA-afdelinger, der er der nogle mere lavt hængende frugter, som man kan høste først. Og grunden til at sige det er fordi, at især hvis du står og ikke har fået... Hvis du er i gang, fint nok, så skal vi nok snakke om, hvordan du får noget rigtig godt ud af det. Men hvis du ikke er i gang, så det, som jeg typisk oplever, det er, at ønsket om at lave sådan et her program, det er at sige, at vi har nogle generelle tiltrækningsudfordringer. Så derfor vil vi gerne investere en masse penge og en masse tid. Altså især tid. Både for os i TA-afdelingen, måske også i kommunikationsafdelingen, marketingsafdelingen, men især vores medarbejders tid. For noget, som kommer til at give return of investment, hvis vi gør det ordentligt, men om lang tid. Ja. Og vi har problemer nu. Og vi har en C-suite, der kigger på HR og siger, løs de problemer, vi har nu. Og hvis vi så kommer med et tiltag, der om 6 måneder ikke har givet afkast, så kommer de til at kigge ned på dig og sige, det var en lortig idé. Ja. Så derfor vil jeg sige, at for lige fikset nogle af de lavt hængende frugter før, som vi har været igennem på mange af de andre ting, et rigtig godt sted er jo din jobanalyse, din jobannonce og din markedsføring. Altså din kortsigtede performance, hvordan kan vi få mest muligt ud af den annonceringskraft, som vi har her og nu. Og så skal vi selvfølgelig bygge en masse ovenpå, der gør, at alt det bliver meget nemmere på sigt, fordi vi har et stærkere brand og så videre. Men få nu lige fikset fundamentet, inden du bygger de andre ting ovenpå. Ja, det er okay. Ja. Og det er egentlig ret interessant, fordi igen, vi sidder her jo som i krydsfeltet mellem rekruttering, HR og marketing. Ja. Employer advocacy, ligger det for dig i marketing, performance marketing, altså rent noget, vi gør for at konvertere direkte ind til et job, vi har åbent, eller ligger det i branding, altså det, vi gør for at skabe en overordnet øget awareness og attraction til vores virksomhed? Det er ren branding. Det altså, det er jo, og typisk så vil du jo sige det sådan der, som jeg startede ud med at sige, at i kommercielle verden vil du kalde det social selling, at du har nogle personer, som er aktive på typisk LinkedIn, men det kan også være andre steder, og ligesom deler ud af værdifuldt indhold, som målgruppen finder relevant, således at tilliden til dit brand bliver styrket, således at den dag, de har brug for en trusted advisor, så gør de til dig. Og det er jo positionering og branding, demand generation, hvad pokker du nu engang har lyst til at kalde det, men det er ikke her og nu. Og igen, hvis jeg skal lave koblingen mellem at sige, jamen for kommercielt vil man så sige, at man aldrig skal lave branding. Nej, jeg elsker jo også at arbejde med branding, men jeg vil jo altid argumentere for at sige, at du skal høste. Du skal som minimum høste de frugter. Det nytter ikke noget, du kun planter nye æbletræer, som du tænker, det bliver dejligt ud i fremtiden. Hvis der står et æbletræ lige derovre, som du bare kan plukke med det samme, så får du lige plukket dem, inden de æbler rådner, og så kan du gå i gang med at plante træer til næste år. Ikke? Ja. Og det er også sådan, du vil se, hvis du skulle skalere en ny kommerciel afdeling i et startup eller et eller andet, så vil du ikke starte med at lave Super Bowl-reklamen. Altså, så vil du starte med at prøve at se, om kan vi lave noget performance, få nogle hurtige kunder, lave noget telefonsalg og så videre. Ikke? Og det er lidt det samme, som jeg gerne vil advokere for inden for HR og TA i verden, det er at sige, jamen, vær nu sikker på, at du har høstet det, du kan høste, inden du bare tænker, jamen det er min fremtidige høst, som kommer til at redde os. Ja. Så hvornår... Nej, jeg tror, jeg vil spørge på en anden måde. Ja. I hvilke situationer tænker du, at det giver mening, at man bibeholder employer advocacy på sin 2024 prioritetsplan, og hvornår synes du, at man, hvis man har den stående, at man faktisk lige bør overveje, at man skal fjerne den igen? Jeg vil sige, at hvis du har et program i dag, og du kæmper med at få det til at virke, og I allerede har kastet meget ind i det, og I efter den her time ikke tænker, at I lige har sådan de oplagte greb, og I også kan føle sådan internt i organisationen oppefra og sige, at der er nogen, som lidt savner nogle resultater, så
det er ikke nødvendigvis, fordi du skal sådan abandone det fuldstændig, men kig på alt efter mange ressourcer, du har selvfølgelig, og sige, hvis du er i hvert fald som minimum nødt til at relokere nogle ressourcer til faktisk også at fokusere nogle af dine kræfter på de kortsigtede resultater. For det er også sådan, du gør i en kommerciel, der er du så typisk bare delt op i noget salg og marketing, eller har noget der arbejder med performance marketing, og noget, der arbejder med branding, men ligesom for at sikre, at vi gør det hele. Men igen, hvis du skiller ned til at sige, at man er et lille marketingsteam eller en lille kommercielt team, så vil de fleste kommercielle team blive mål på at sige, hvad kan du skabe på kort sigt? Og når vi så ligesom har fået bygget en stabil motor op, som ligesom høster alt det kortsigtede, der hele tiden kommer ind, jamen, så kan vi begynde at bygge noget af det langsigtede. Men det er ligesom det kortsigtede, der finansierer det langsigtede. Både rent monetært, men jo også i forhold til tillid i organisationen, på at man faktisk kan bygge noget, der virker. Ja. Så det var svaret på, hvis man har et program. Ja, og hvis man ikke har noget, og man tænker, fuck, vi har sindssyge rekrutteringsudfordringer, så vil jeg igen starte med lige at høre nogle af de tidligere episoder, vi har lavet, og ligesom at sige, er der ikke noget for dem, hvor vi faktisk vil kunne øge vores tiltrækning med 10-20-30% allerede fra januar, fordi at vi tager nogle meget lavpraktiske ting, som er kedelige. Det er jo fedt at arbejde med employer advocacy, men som er kedelige at lave af de her mere sådan fundamentale lavthængende ting, lige fix dem. Ja. Og få nogle kortsigtede wins, som vi kan gå op med efter Q1, og sige, bum, prøv at se, hvad vi gjorde på det kvartal. Hvis du er villig til at vil se det helt vilde, så lad os investere 2 år i at bygge et AE-program. Her er roadmappet, her er planen, her er sådan, vi gør. Tror du på mig? Yes. Så vil jeg gerne være totalt kontrær og så sige, jeg synes alle, som har et team, det vil sige, når jeg siger team, så er det fordi, hvis du ikke længere hedder HR, men du hedder noget med TA, rekruttering, et eller andet, altså hvis nogen, der har, bare en, der har fokus på, det at få mennesker ind i butikken, så synes jeg, det skal være på en overskrift på 2024. Ja, fedt. Grunden til det er, for mig der er det en trojansk hest. Employer advocacy, og vi kommer ind på det, hvis man skal lykkes med det, så forudsætter det nogle ting i organisationen, som har større impact. Altså for eksempel, det vi ser, det er en meget, meget stærk korrelation mellem employee engagement og employer advocacy. Så det vil sige, at hvis du har meget høj employee engagement, så er der for det første langt større tilbøjelighed til, at de også vil være, altså sjovt nok, du er ambassadør, hvis din arbejdsplads er rigtig god. Ja. Hvis din arbejdsplads er rigtig god, er du mere engageret. Hvis du arbejder primært med nogle ting, som folk gerne vil have koblet på deres personlige identitet, fed CSR, diversity inclusion, sustainability, selv fede resultater, altså at du er en del af en succes. Og derfor så når jeg frækker, så siger jeg synes alle, hvis man bare har en eller anden, der kan fokusere på det, fordi at man i virkeligheden kan sælge det som noget meget konkret. De fleste forstår i en ledelse og i ens kommercielle kollegaer, hvad nu hvis vi fik flere af vores medarbejdere til at fortælle om, hvor fede vi er. Det er sådan en, det skal vi. Altså det er meget få, der vil sige, det vil vi ikke. Ej, du ved sådan, det er en hemmelighed. Ja, lige præcis. Der er nok kø ved bordtennisbordet. Jeg gider ikke mere. Og fordi at man så, fordi at i virkeligheden for at lykkes med det, så bliver man nødt til at kigge på noget af det, organisationen gør, som har langt større impact end blot employer advocacy sig selv. Ja. Så kan man snige nogle initiativer ind, som vil gavne organisationen på flere punkter, men med noget, som er ret nemt at sælge. Altså noget, som de fleste gerne vil have. Det er et godt perspektiv, synes jeg faktisk. Det var også lidt manipulerende, var det ikke det? Ja, men altså, det skal man jo gerne. Hallo. Være. Men King of the Castle. Men jeg vil også gå med dig så langt, som at sige, at hvis man har ressourcen, som du sagde, så giver det jo rigtig god mening. Altså, og det er jeg jo enig i at sige, det eneste jeg siger, det er, hvis du ikke har ressourcerne til at fokusere på det kortsigtede, og du står lidt imellem, og kun skulle arbejde langsigtet, eller kun skulle arbejde kortsigtet, så vil jeg sige, jamen få nu lige styr på det kortsigtet. Også fordi, at sådan, det kræver bare ikke så lang tid at få styr på det kortsigtede. Så du netop siger, du bare lige gør det et par måneder, så har du masser af tid til det andet. Og jeg kunne lige høre 500 mennesker ud, der bare råber, det er kraftedeme nemt for dig at sige, mand. Kan du så ikke komme og fikse vores? Ja. Jo, men altså, jeg er meget dyr som konsulent. Men I ringer bare. Det jeg så dog også vil sige, det er, at du kommer ind på et aspekt der, som er super vigtigt. Og det er jo den interne stolthed. Fordi men nu handler det her jo om
talent attraction, ikke? Tiltrækning af talent, så det er jo ikke så meget i forhold til det eksisterende. Men der er selvfølgelig også et kæmpe element i det her med at sige, at det bygger jo noget intern stolthed, hvis man gør det rigtigt og troværdigt, og det kan øge fastholdelsen og sænke churn og alle de her fede ting. Men ser du andre fordele ved det, end hvis man siger, hvis et A-program, hvis vi siger, jamen der er noget tiltrækning, og så er der noget intern stolthed. Hvad kan der ellers være af fordel ved det, udover at manipulere ledelsen til at indføre flere fredagsbarer og sodavandsmaskiner? Yes. Altså, vi taler jo rigtig... I krydsfeltet mellem marketing og HR-rekruttering eller TA, taler vi jo meget om one brand nu. Ja. Altså det her med, at vi kan ikke længere sige, når man employer brand og commercial brand, og de to ting er ikke det samme. Altså det kan vi ikke længere, men det er jo fordi, vi konsumerer al information på de samme platforme. Ja. Og at hvis jeg hører om noget, som en virksomhed gør, et projekt, de har vundet, eller så får jeg jo også associationer til dem som arbejdsplads og omvendt. Præcis. Så en af gevinsterne kan faktisk også godt være, og de studier er ikke så solide, men det er fordi, at det er sjovt, man vil meget hellere lave forskning over i de kommercielle sådan marketingdiscipliner end i HR, altså TA. Så de studier er ikke så solide. Men der er nogle studier, der indikerer en spillover-effekt. Ja. Altså at når man laver, altså hvis man har stærk employee advocacy, så har det faktisk positive effekter på ens kundeloyalitet og på ens attraction generelt, også for forbrugere. Og det er faktisk uanset om det er B2C eller B2B. Ja. Fordi igen, du sagde det godt, det der med, at vi stoler mere på mennesker nu, end vi stoler på virksomheder. Vi vil gerne connecte med andre mennesker i stedet for, i hvert fald indtil at man er Nike eller Oracle, du ved, nogle af dem der, hvor vi jo i virkeligheden ikke engang ved, hvem der er CEO'en, men brandet er så stærkt. Men det er jo det, der er sjovt apropos spillover. Jeg så et studie for ikke så lang tid siden, som ligesom man har kigget på at sige, jamen, de virksomheder, som har den største tiltrækningseffekt i Danmark, eller det bedste employer brand, det er sjovt nok også dem, som har klaret sig økonomisk bedst de sidste par år, hvor man har læst i medierne omkring, at de bare bulrer afsted og sådan noget. Det er jo også, hvis man kigger til USA, så kan det jo være nogle af de steder, hvor når du hører arbejdsrelaterede historier, lyder det som et forfærdeligt sted at være. Tesla for eksempel. Men deres kommercielle brand er så stærkt, at folk vil fucking gerne arbejde der. Ja. Altså, selvom at det er fucking logo-arbejdsplads, ikke? Altså. Men det er faktisk det er en helt anden diskussion, men det er fordi, vi underkender. Altså, vi er kommet til at overvurdere betydningen af nogle af de bløde værdier, og er kommet til at undervurdere betydningen af, at et arbejde er også i et kapitalistisk system noget, der handler om den løn, jeg får, og de udviklingsmuligheder, der er. Så ja, hvis du både er en succes og laver noget, der er godt for verden, så er du godt stillet. Men du kan komme rigtig langt ved at være en succes. Altså, det er... Og så er vi lidt tilbage til det her med, at vi sidder her for, altså employee advocacy, at i virkeligheden så handler det jo om at tænke, hvis mine medarbejdere, eller hvis vores medarbejdere, de skal være ambassadører på en måde og nok til, at andre mennesker, de får et indtryk af os som arbejdsplads igennem vores medarbejderes historier, igennem vores medarbejderes holdninger. Hvordan faciliterer vi så det bedst? Ja. Og det er der, hvor at før vi går ud i selve strategien omkring programmet eller strukturen, så bliver vi nødt til at starte i det, der hedder, hvad nu hvis vi skal antage, at vi bliver nødt til at gøre os fortjent til det? Altså hvad nu hvis vi skal antage, at vi faktisk skal være en virksomhed, som man som medarbejder overhovedet har lyst til at tale om? Og så kan programmet være det, der understøtter, at det er nemt at gøre, at man, at man får hjælp til at gøre det, at man også bliver anerkendt for at gøre det, og alt muligt andet. Altså, men i virkeligheden, hvis der ikke er noget at være stolt af, hvis der ikke er noget, man har lyst til at fortælle om som medarbejder, så kan du lave verdens bedste program, og du kan lave verdens fedeste employee advocacy AI-platform, men folk vil alligevel ikke gøre det, fordi at man har ikke lyst til at blive associeret som menneske med noget, som man i virkeligheden ikke selv føler, man er så stolt af. Altså noget, man i virkeligheden ikke har lyst til at tale om. Så det er derfor. Jeg tænker, at det var en god indflyvning, som gør, at vi nu måske kan blive lidt mere konkrete om at sige, nu har vi ligesom taget pros and cons og lidt forskellige ting. Men okay, hvis vi skal blive konkrete, hvordan gør man det så, ikke? Ja. Noget af det, som jeg vil synes er, altså lad os sige, at man har styr, man faktisk har en ordentlig arbejdsplads. Det er rigtig godt først sted at starte, ikke? Lad os sige, at man har det. Ja. Så noget af det, som jeg synes er rigtig vigtigt, og som er noget af det, jeg ser, man ikke er super skarp til i de programmer, som ikke kører så godt.
det er målsætning. Altså, at man fra start ligesom har sagt, hvad er det egentlig, vi vil opnå med det? Og jeg forstår godt, det kan være svært. Altså, det er det også i den kommercielle verden. Hvad omsætter vi for næste år? Men den der sådan, altså alligevel at prøve, og hvis man ikke selv har data på, ligesom hvad man kan forvente af nogle forskellige ting, gå ud og snakke med nogen. Fordi det bliver hurtigt den der, hvor men så på sigt styrker det vores employer brand og tiltrækningseffekt og så videre. Og selv hvis management så køber ind på det, så bliver det sådan lidt efter 6-9 måneder, hvor man ikke rigtig ser noget, så siger det sådan, hvad var det egentlig, vi ville have ud af det? Og så bliver det hurtigt sådan, men så begynder man lige pludselig at vige over til nogle andre matrixer, som kan være fine leading indicators på, at det går ordentligt, men det var ikke rigtig afstemt fra start, at det var en del af det, og så bliver det sådan lidt... Så hvordan vil du måle det? Hvis du skulle sætte employer advocacy op i dag for en virksomhed, hvad vil du så gå ind og kigge på af faktorer, som skulle vise dig, om det her det har en effekt, eller om det ikke har en effekt? Jeg vil tage nogle sådan overordnede ting. Så jeg vil investere i at gå ud og lave en sådan præferenceopfattelse. Altså betale et analysebureau, det er ikke så dyrt, som man skal tro. Det koster måske 20-30.000. De kan gå ud og spørge et repræsentativt udsnit. Det er klart, det bliver dyrere, des mere snæver målgruppe du har. Så hvis du kun vil have dem til at finde frem til folk, der arbejder som senioringeniører i Storkøbenhavn, bliver det nok lidt dyrere. Men det her med at gå ud og bare få en sådan finger på pulsen i målgruppen fra en objektiv kilde omkring, hvor står vi ligesom. Måske er du så heldig at arbejde inden for nogle industrier, hvor der er nogen, der bare laver de her, altså laver nogle brancheopgørelser eller nogle omdømmeanalyser. Det er der jo nogen, der gør. Men få ligesom lagt det her grundlag for at sige, jamen hvor mange kender os, tænker sig arbejdsplads, og måske måle på nogle af de parametre, som I netop gerne vil. Altså igen, der ligger jo så også nogle ting af det her, som kan om EVP og hvad vil vi være kendt for, alle de her ting. Men igen, det går vi ud fra, at de har lavet, hvis at man overvejer det her, ikke? Og ligesom at sige sådan, jamen, hvad er det så for nogle ord, som folk vægter os på? Måske, altså de her omdømmevirksomheder kan også hjælpe med at opsætte de helt sådan konkrete analyser, men sige, jamen har I nogle arbejdspladser? Det har I. Spoiler. Der er nogle konkurrentarbejdspladser, som vil være dem, I typisk konkurrerer med kandidaterne om. Hvordan vægter kandidaterne i jer versus de arbejdspladser på de ting, som I gerne vil være kendt for? Og det er jo så en status quo. Og det er jo så en, man kan tage et check-in på en gang hver 6. til 12. måned, alt efter hvad ens budget tillader. Men det er klart, så skal man jo ikke bare operere i mørket indtil da. Ja. Der er også nogle andre overordnede ting. Så synes jeg jo også, man skal kigge på, ligesom at sige, jamen, hvad betaler vi for en ansøgning nu? Hvad betaler vi for en kvalificeret ansøgning? Og hvad betaler vi for et hire i forhold til vores sådan performance-kanaler i dag, om det så er jobannoncering på en jobportal, eller hvad du gør, for ligesom også at få et udgangspunkt, fordi at hvis nu det er rigtigt, det der jo i den ideelle verden, så skal du gerne, altså i den sådan helt, hvor du skal have alle andre fordele fra, og du kan gå ind og kigge på en business case i 2 år ude i fremtiden, så vil du sige, jamen vi har sænket vores acquisition cost med 50%. Det svarer til, at vi har sparet så mange penge, ergo de penge, vi har investeret, har faktisk været en god investering. Så det er jo også et rigtig vigtigt parameter at kigge på. Kig på nogle ting som, jamen hvad er så fastholdelsesgraden af de medarbejdere, vi har i dag, fordi der jo netop også kommer de her ting, dels med intern stolthed, men jo også i forhold til dem, I så tiltrækker, bliver de så, fordi at de i højere grad vidste, hvad de gik ind til osv. Så det er sådan nogle overordnede KPI'er, og du kan sikkert nævne nogle flere lige om lidt, men det vil være nogle overordnede KPI'er, som giver rigtig god mening at kigge på. Men igen, det kan sådan nogle, som det kan tage lang tid. Så derfor vil jeg også altid afstemme med dem, I skal rapportere på det her program til, nogle af det, som jeg vil kalde leading indicators. Så det vil sige, det er ikke en succes i sig selv, men det er noget, som afspejler, om de ting, vi gør, virker til at være succesfulde. Fordi vi tror på, at hvis vi lykkes med det her KPI, så vil det lede til bedre kendskabsgrad, bedre præferencegrad, højere tiltræningsgrad og så videre, ikke? Og igen, alt efter hvordan du gør det, så kan det jo være sådan noget som at sige, jamen igennem det program, som vi kører, hvor mange er med, fordi altså procentdel af virksomhedens medarbejdere, fordi det kan sige noget omkring den interne stolthed, altså ligesom bliver den større, er der en større procentdel, der gerne vil være med, fordi de gerne vil have noget at sige. Vi kan kigge på og sige, jamen de opslag, som de laver, hvad er ligesom konsumeringsgraden af det? Hvor mange mennesker når vi ud til? Fordi det er jo
påvirkningen. Så det er jo igen noget leading indicator på, at det faktisk kommer frem. Så det vil være sådan 2 i hvert fald, man kan kigge på der. Hvad tænker du? Jeg tænker, du er så skideklog, altså. Jamen, fedt. Det var fedt. Vi stopper bare her. Ja, gør vi ikke det, så vi går hjem. Jeg tager kronen af, du får den. Altså alt det der, det er jo spot on. Altså det er spot on. Jeg tænker det eneste, som man kunne tilføje, fordi du har nemlig ret i, der er noget, hvor men det er jo lidt ligesom i marketing, hvor I alle sammen gerne vil sige, alt det der, du ved, de der vanity metrics, det kigger vi ikke på, fordi i virkeligheden så handler marketing om at drive salg. Jo, men det er bare kigger på vanity metrics. Men det er også det, fordi... Men det er ikke succesen i sig selv. Nej, men det er men det fortæller en historie. Præcis. For eksempel antallet af uopfordrede ansøgninger. Det viser noget. Ja. At en succes i sig selv, det er det ikke nødvendigvis, men hvad viser det? Det viser noget om, at vi har fået skabt en tiltrækningskraft til os, der gør, at folk, de tænker på os som et sted, hvor de gerne bare vil lægge billet ind. Helt klart. Antal ansøgere generelt betyder også noget, fordi igen, er det et mål i sig selv, at vi får flere ansøgere, det er en helt anden debat, men det viser i hvert fald noget om, at vi åbenbart nået bredere ud, og vi er nået ud til, at der er flere mennesker, der tænker på os som et sted, de gerne vil lægge billet ind. Måske endda selv, når de godt ved, at de ikke nødvendigvis er den rigtige til jobbet, men det handler bare om at komme ind. Ja. Du ved, de kunne godt bare tænke sig at arbejde for os. Så det er sådan, det er i hvert fald 2 steder. Og, så er der selvfølgelig også noget, lad os sige noget generelt, hvis man kan måle det, og det er I bedre til end i et hardcore marketingdisciplinen. Ja. Men reelt sådan, hvor meget af den trafik, der kommer ind på vores career site, men også direkte videre, kommer faktisk fra user-generated content. Ja, præcis. Jeg tænker faktisk som, nu lyder det som om, jeg har tænkt på det før. Det gjorde jeg ikke, før vi sad og snakkede. Men jeg kan ikke lade være med at få association over til influencer marketing. Og men det er jo så, apropos det er jo mere betalte ambassadører end reelle ambassadører. Men der er nogle mekanismer der, ikke? Klart. Altså, hvordan er det, at vi kan, for det er branding, men i virkeligheden, hvad sker der i det øjeblik, at når vi så har employee advocacy, og vi så tænker, jamen nu er der faktisk et helt konkret job, hvor at nogle af de her 3 employees, vi har som er ambassadører, de er i den afdeling. Hvad sker der, når de så ikke bare har lavet, altså nu den post, de laver, eller de post, de laver, er faktisk om det konkrete job, og ikke længere om mere generelt min oplevelse af at være her, og den fede ting, vi gjorde i går, og det projekt, vi sidder på lige nu, og alt muligt andet. Så er det, vi kan begynde at lege med det der kortsigtet og langsigtet. Ja, altså, præcis. Fordi vi har opbygget en brand-platform, som bare også indeholder vores medarbejdere. Men nu kan vi faktisk også begynde at måle på, at det faktisk også dem, der kan konvertere. Ja, præcis. Så noget af det kan i hvert fald vise os, om vi lykkes eller ikke lykkes. Helt klart. Og apropos det her med at lægge billet ind, så noget af det, som igen, det bliver lidt en anden disciplin, men som jo går rigtig godt i tråd med et AA-program, EA-program, og det er, hvis at du kører sådan nogle her programmer, og du for eksempel får folk ind på dit career site, og du ikke har nogen stillinger, eller i hvert fald ikke nogen stillinger, der matcher dem, så synes jeg jo også, det giver rigtig god mening at have en liste, du kan skrive dig op til, for ligesom at kunne følge med i virksomheden. Og her, der kan man selvfølgelig godt bare have den helt dogne, og så sige, jamen når vi så får en stilling, så er det bare der, vi skyder en mail ud. Men hvis man har ressourcerne til det, så har man jo en helt unik mulighed for at, altså hvis du faktisk har opbygget en følgeskare på den her liste, som gerne vil abonnere på nyheder fra virksomheden og følge med, og netop når der sker noget nyt, og måske kommer en relevant stilling, og ligesom holde dem til ilden. Fordi nu har I fået dem aktiveret en gang. De har ligesom givet buy-in, og nu har I en kanal, hvor I er sikre på, at I kan kommunikere igennem dem. Det er godt, du ikke kan være sikker på, at de åbner din mail. Men altså sådan, du er mere sikker, end at hvis at Dorte deler noget på LinkedIn, at det så lige ryger ud til Niklas. Men hvis Niklas har givet din mail, og du en gang om måneden, hvad ved jeg, laver et nyhedsbrev, som jo både kan fungere som måske et internt nyhedsbrev til medarbejderne, for ligesom at sige, hvad sker der, og hvordan er hvorledes? Selvfølgelig kan du så ikke sige hemmelige ting, hvis du også sender det ud af, men man kan jo være lidt kreativ i forhold til, ligesom hvordan man vil give den her information. Og så netop som du siger, når du så har fået opbygget, igen, det tager jo selvfølgelig noget tid, men når du har fået opbygget nogle stemmer igennem dine ambassadører, så er det jo netop virkelig oplagt, når I så har de her jobannoncer, og så er der jo gratis distribueringsmulighed igennem dem, ikke? Hvor de så ligesom kan prøve at høste nogle af de her frugter, som de har lagt ud.
Men nu skal der sidde nogen derude og sige, hold kæft, for I snakker, og de er meget klogere, I er også skide søde, jeg er sjov at have det på. Hvordan får jeg mine kollegaer til at poste mere omkring vores virksomhed og fortælle, hvor fede vi er? Ja. Jeg vil sige, der er et par steps, ikke? Altså, man kan sige, for det første, så er jeg enig, at du skal starte med at lægge det ud som noget frivilligt. Altså, og der er jo sikkert masser, der ikke ved, hvad det betyder. Så hvis du ligesom kan tydeliggøre, at det er ufarligt, give et eksempel måske, altså det er rigtig godt, hvis du selv går forrest. Så du har måske begyndt at poste, hvis du ikke allerede gør det i dag, har du måske som TA'er eller dedikeret employer, du kan sige ansvarlig, ligesom går forrest og viser, hvordan man kan lave nogle poster, og ligesom kan tage dem med og sende dem ud i den rekrutteringsmail, som du sender internt omkring at sige, vi skal i gang med det her, har du lyst til at være med? Og også tydeliggøre ligesom, jamen, hvorfor er det, vi gør det? Det er jo, fordi vi er stolte af vores arbejdsplads, vi vil gerne vise til slede, så vi har mulighed for at tiltrække andre, der deler vores værdier og synes, at vi er fede og så videre. Ikke? Så synes jeg også, det er vigtigt, at man uddanner de folk, som man får ind. I den forstand af, at igen, det vil være meget få mennesker, som... Der er nok sandsynlighed for, at de første, der siger ja, det er jo nogle early adapters. Så det er nok nogen, som er sådan okay trygge ved at komme ud og dele noget indhold. Måske gør det allerede i forvejen. Men derfor giver det stadig god mening at have en eller anden form for uddannelsesprogram. Det kan være i steps. Det har jeg selv haft erfaring med at gøre, igen som mere med de social selling-programmer, altså i den kommercielle side, hvor vi ligesom har kørt nogle check-ins hver anden uge, startet med noget uddannelse, kørt nogle check-ins, taget opslag op i plenum, snakket for og imod folk og sagt, hvad synes de har svært ved, og så videre. Ikke? Så alle de her ting giver sikkert sig selv for de fleste, så lad mig give et mere konkret tip til, hvad man kan gøre, faktisk at få folk til at holde kadencen. Fordi det er der, hvor at ballonen hurtigt taber luft. Altså det er, nu har vi brugt vores idéer til de første 2-3-4 opslag. Vi har været i gang i 3 måneder, honeymoon-fasen over. Hvordan holder vi det til ilden? Og ikke er afhængig af at skulle rekruttere nye folk ind i programmet hele tiden, som har den her excitement, men vi faktisk kan holde den her excitement. Ikke? Og en af de ting, som jeg har set nogen gøre, som jeg blev ret inspireret af, jeg synes fungerede godt, det var, at de gav challenges til deres team. Så de gav dem nogle temaer, pakket ind nogle challenges, men så inden for de rammer havde folk ligesom selv mulighed for at skabe content. Så det var ikke sådan der, vi holder det her, del det her på jeres egen fede måde. Det kunne eksempelvis være sådan som at sige, at jeg er der med i programmet inden for den næste uge, så skal I lave et frivilligt post omkring, ligesom hvad der overraskede dig mest i tiden efter du startede på arbejdspladsen. Gør det på en helt egen måde. Så kunne det måneden efter være at sige, jamen inden for den næste uge skal du lave et post, hvor du giver ros til en af dine yndlingskollegaer. Næste gang, inden for den næste måned, skal du lave en opdatering omkring noget af det projekt, du sidder med lige nu, og hvorfor du synes, det er spændende. Så man ligesom gav folk nogle relativt brede emner, men stadig sådan fokuseret nok til, at man kunne sige, okay, det kan jeg godt finde på noget at skrive ind omkring. Ja. Og der, hvor det jo så giver rigtig god mening, set for et employer advocacy lead styringsredskab, det er, at du så styrer de challenges til at være inden for emner, som det du gerne vil positionere dig på. Ja. Så det ikke bare bliver sådan... Ja, i øst og vest. Næste opslag skal du eller næste uge skal du lave et opslag omkring din yndlings salatsnack fra salatbaren i kantinen. Ikke? Fordi vi løber tør for ting til at snakke om. Yeah. Det synes jeg er... Ja. Hvad tænker du? Jeg mangler en overgang. Du blev grebet der, det kunne jeg godt lide. Men ja. Hvad kan man ellers gøre, Niklas, i den proces? Altså, hvad skal man være opmærksom på? Jamen, der er flere ting. Et af dem er, fordi det er jo næsten sådan en ren adfærdsdesign. Altså, der er nogle ting, der skal være opfyldt for, at vi har lyst til det. Den ene er, at vi skal kunne se meningen i det, og at det skal være på vores mening. Og derfor så, noget af det, vi ser, det er, at employer advocacy, når det er top-down, det er en af de sådan, change management-discipliner, der er aller sværest. Altså, employer advocacy er en af de allersværeste ting at få igennem, ved at vi kommer og dikterer. Så derfor så, at det her, det er et af de steder, hvor jeg er egentlig ikke fan af inddragelse, bare for inddragelsens skyld. Du ved, jeg er ikke fan af, at vi altid... Men lige i employer advocacy, der ser det ud som om, at vi får ret stor gevinst af, at vi i virkeligheden tænker mere community end program.
Ja. Altså, vi får nogle early adopters ind, og så tænker vi, okay, dem der er her, der skal det være så fedt for dem at være her, at de faktisk ikke kun bliver ambassadører ud af, altså, men de bliver lige præcis sådan, så at de siger, du skal eddermame komme herover og være med. Og derfor, nu siger du det med at uddanne og træne, at i virkeligheden, så nogle af de virksomheder, der lykkes, de ser det faktisk som, at altså, dem, der er i det her community, de får nogle perks. Altså, der kommer der en professional copywriter ind og lærer dem at skrive fedt. Du ved, de får alle sammen et nyt billede på deres et eller andet. Altså, du ved sådan, at på den måde, de får lov til at deltage i et afsnit hver i et eller andet intern podcast omkring virksomheden. Altså, at man i virkeligheden tænker, hvordan gør vi det fedt for dem at være med, ved at vi i virkeligheden som virksomhed viser, det her gør vi for jer. Det her, det kunne vi godt tænke, altså det her, det giver vi til jer. Ja. Sådan, så det er nemt for jer at gøre det, så I bliver inspireret af det. Også fordi, igen, der er noget. Det vi skal huske på her, det er, vi beder jo i virkeligheden nogle mennesker om at gøre noget, der ligger uden for deres jobbeskrivelse. Ja. Og når stille deres egen medier til rådighed, som reklamesøjler, ikke? Og det er nemlig det. Og derfor så skal vi være opmærksomme på, at det skal vi gøre os fortjent til. Men Niklas, kan man ikke bare skrive det ind i alle ens medarbejderes jobbeskrivelse? Jo, det kan man virkelig godt. Og så bliver man bare desværre nødt til at håndhæve det, og derfor straffe eller fyre mennesker, der ikke gør det. Du løser dit job rigtig godt som AI backend-udvikler, men du laver ikke nok opslag. Du poster ikke nok på TikTok. Du skal op, du bliver nødt til at lave 3 danse om ugen, ikke? Fordi ellers så... Og det er faktisk også, og nu igen tilbage til association til influencer marketing. Noget af det, som eksperten inden for det, de siger, det er jo, at du skal guide, du skal inspirere, men i det øjeblik, du styrer for hårdt, så enten så gør de det ikke, eller også så bliver det alligevel content, der performer rigtig dårligt. Ja. Så det her med, at i virkeligheden, altså empower, og det lyder så kliché og humanistisk, ikke? Men i virkeligheden handler det mere om, ikke hvordan kan vi styre og strukturere. Du havde en rigtig god pointe. Du skal som lead have strategien i hovedet, men så skal du i virkeligheden empower medarbejderne i en retning, så det er det, de også får lyst til at gøre, mere end at du skal have en strategi, og så skal du diktere og styre den. Ja. Fordi så bliver det, altså der bliver for lav loyalitet, og og contentet kommer faktisk til at generere dårlige resultater. Ja. Så der er helt klart noget i det der med, at mere empowerment, mere inspiration, mere at vi faktisk tænker, nu giver vi alt, hvad vi kan til medarbejderne i det her community, og så skal de nok give noget igen. Giver vi lige så meget igen, eller giver de... Du ved, men det bliver vi nødt til at ligesom at stole på. Og i stedet for så, hvis der er nogen, der falder af på den, eller hvis der er et eller andet, at så tænke, så bliver vi nødt til at gå ind, og så pushe eller notche mere. Så i stedet for kunne man spørge sig selv, hvad er det, der foregår siden, at de ikke poster lige så meget? Og så kan man jo spørge dem. Ja, man kan jo nemlig også spørge dem, ikke? Mangler de inspiration? Ja. Altså, er det fordi, de er løbet tør, eller er det fordi, de har fået så travlt med andre ting? Også, altså, fordi det er faktisk en anden ting, det er, at en af de ting, som også ligesom går igen i employer advocacy, det er, at loyaliteten, eller hvad skal man sige, lad os kalde det loyaliteten, falder, når folk de oplever 2 ting. At de ikke får tid af deres nærmeste leder til at gøre det. Ja. Det vil sige, de vil i virkeligheden gerne, men de føler ikke, at de får tiden til det. Og så begynder det faktisk at blive negativt. Okay, I vil gerne have at gøre det her, og jeg vil egentlig også gerne, men I giver mig ikke tid til det. Kan få I nederen. Ja. Og den anden ting, det er recognition. Ja. Det vil sige, når man så gør det, men man ikke har en oplevelse af, at det betyder noget for nogen. Ja. For der er ikke nogen, der følger op på det. Der er ikke nogen, der spørger ind til det. Der er ikke nogen, der... Igen, man samles ikke hver måned i det her community og taler om, okay, hvad har vi lykkedes med? Hvad har været fedt? Vi har ikke et eller andet Slack-kanal, hvor man kan praise dem, der har gjort noget fedt. Altså, så hvis man ikke får tiden til det, og hvis man ikke får recognition, altså anerkendelse for det, så mister man også ret hurtigt lysten. Og en del af anerkendelsen, det er noget af det, som jeg har oplevet de gange, jeg har forsøgt at køre nogle social selling-programmer op. Det har også været det her med at sige, at du ikke får anerkendelse fra dit netværk. I den forstand, at du poster noget, du handler dig sammen, det er første gang, det er grænseoverskridende for dig, så får du 3 likes. Ja. Og det synes jeg også, og det har jeg gjort meget ud af de gange, som jeg har arbejdet med det, og preppe folk på. Og sige, at det er meget vigtigt, at du ikke har forventninger til det. Og at du ligesom tager det i baby steps og lidt ad gangen. Og jeg vil også sige, nu sagde jeg før, at leading indicators er ligesom, hvor langt kommer vi ud, hvem ser det, hvem interagerer med det. Men det er nok ikke det, jeg vil give som
mål til teamet. Nej. Der vil jeg nok nærmere gå ind og sætte et mål, som at jamen, succesen er, at du poster. Alt efter hvilket type team man har i det her community, så kan man jo også godt sige, sådan, jamen, i det her kvartal, der er det en målsætning, at vi tilsammen skal lave 100 posts. Ja. Og det der er en succes. Og så er det selvfølgelig også super fedt, hvis der er nogle af dem, som får rigtig mange kommentarer og rigtig meget engagement, og så kan vi jo snakke om det, hvordan kan vi lave flere opsæt og gøre det. Men succesen er ikke, du får ikke mere ros, fordi at du har lavet et, der har fået 100 likes, end dig, som har lavet et, der har fået 1 likes. I får ros, når I poster. Ja. Og jer, der laver posts, som er relevante, og som passer ind i den kontekst, som vi aftaler osv., som passer på challenges osv., super fedt. Og når vi så lykkes med det, igen alt efter hvilket team man har, hvad de drives af, så kan det være, at vi tager ud og spiser, eller hygger, eller gør et eller andet. Ja. Der kommer en copywriter part 2, når vi lykkes med det her. Yes. Eller hvad det nu engang er, ikke? Ja, ligesom også, altså, nu sagde du nemlig også det med, at for nogen vil det være grænseoverskridende. De vil i virkeligheden gerne. Og der er det også, jeg tror, det er vigtigt at huske på, at det er meget få, der både har en fantastisk stemme, er karismatiske på video og skriver helt vildt godt. Det er jo ligesom kun mig selv. Ja. Jeg kan egentlig kun komme i tanke om mig selv, faktisk, der ligesom kan udkomme på alle formater og alligevel have et tårnhøjt niveau. Ikke? Ja. Så vi skal også passe på, at vi ikke kommer til at lægge en så stram content-strategi, at hvis der er nogle medarbejdere, der ikke er komfortable på video, men de er ret gode på lyd, eller hvis der er nogen, der ikke er så gode til at skrive, men de vil godt bare indtale ting, at vi så tillader medarbejderne at udkomme på den måde, der passer til dem, og måske endda også udkomme på de kanaler, der passer til dem. Helt klart. Men det er jo også derfor, der er så mange, der mislykkes lidt med influencer marketing. Det er fordi, de kommer til at pakke det for stramt ind. Ja. Og det gør man også med employee advocacy. Men vi skal kun udkomme på LinkedIn. Det skal kun være på den, det skal kun være skrift med et billede. Det skal kun være sådan og sådan og sådan. Det skal være mandag kl. 11. Ja, og så sidder der nogle medarbejdere der og tænker, altså igen, nu bliver det for din skyld. Ja. Hvorfor gør du ikke sådan, så jeg bare får lyst til det, og så høster frugterne af det, og så er vi lidt tilbage til branding i stedet for marketing. Fordi så kan vi også fordi dygtige marketingfolk, hvis man nu bare samarbejder en lille smule imellem employer branding, TA og sådan noget, og marketing, så vil de jo sige, altså hvis det er, at Henriette, hun godt kan lide at lave noget på TikTok, men vi er en B2B-forretning, og vi kan ikke rigtig se direkte effekt, vi kan bare repurpose det. Altså, vi kan sagtens lave et ret fedt LinkedIn-post med noget, hun har lavet på TikTok. Altså, så giv da hende lov for pokker. Altså, lad hende bare løbe den vej, hvis det passer til hende. Lige præcis. Og så skal man jo også huske på, altså, at ambassadører, det er jo også andre ting end digitale kanaler. Ja. Altså, det er jo også til fødselsdagen, barndåben. Ja. Måske ikke begravelsen, men jeg hørte faktisk et citat på et tidspunkt, som er en eller anden salgsguru-dude, der har sagt på et tidspunkt, eller andet sådan, at den gode sælger har altid sit visitkort med på arbejde. Den rigtig gode har dem også med til barndåber, men de bedste har visitkortet med til begravelser. Wow. Så nu bliver det meget ulækkert og kommercielt, ikke? Men pointen var, at der er jo også, og det skal man bare huske i sin uddannelse, det her med også at sige sådan, jamen altså for os ambassadører, det er jo lige så meget det, at du internt faktisk altså er glad for at være her, at du deler dine holdninger, altså igen ikke, at vi skal fortælle dig, hvad du skal rende rundt og sige, men der er mange måder at være ambassadør på, og jo, vi vil gerne måle det digitale, men vi er bare generelt glade for, at du synes, det er fedt at arbejde her, og hvis du har lyst til at fortælle det til juleaften, eller hvad du har, så det giver også nogle ringe i vandet. Altså. Men det der bare er så skide sjovt, og det er også derfor, at nu jeg sagde det der med den trojanske hest, det er medarbejdere, højt medarbejderengagement, de har høj voluntary employer advocacy. Altså, det giver også meget god mening. Hvis jeg er glad for der, hvor jeg er, sådan rigtig glad, så siger jeg det til andre. Er det ikke skægt? Men det er jo, altså, hvis jeg har, altså, og det er også derfor, at man kan være lidt fræk, og selv ikke i kæmpe store organisationer tænke, okay, vi ved godt, at vores kultur eller vores et eller andet, vi ved, vi halter en lille smule på employee engagement nogle steder, af en eller anden årsag. Hvad nu, hvis, altså, og der kan være alt mulig grund til, at vi ikke får opbakning eller ressourcer eller et eller andet til at gå direkte ind og arbejde med det. Men hvad nu, hvis vi kan komme og sige, employer advocacy, altså vi har brug for flere ambassadører. Vi kunne godt tænke os at få flere ambassadører. Vi kommer til at skabe community omkring det.
Og noget af det, vi derfor har brug for at kigge på, det er nogle af de her faktorer. Altså sådan så, at... Ja, præcis. Altså, det giver rigtig god mening. Vi har 10 minutter tilbage, og vi plejer at gå over tid. Så lad os satse på at være færdige om 5 minutter, så kan det være, at vi har meget ordentligt. Aftalt. Ja, jeg tænker nu, vi har faktisk været rigtig meget rundt omkring, ud over måske sådan løbende justeringer og hvad skal man sige, konkluderinger på resultater, fordi at, ligesom med alle andre programmer, så skal man jo vurdere, hvornår skal vi blive ved, hvornår skal vi justere, hvornår skal vi stoppe. Ja. Hvordan tænker du, at man løbende skal holde øje med, nu har vi jo lidt givet et forslag til KPI'er og leading indicators, man kan kigge på. Hvordan vil du tænke, at man sådan løbende skal tjekke ind på det her, for at ligesom sikre, at man er på rette spor i forhold til det, i forhold til de mål, man har sat? Ja, jeg tænker, der er kvant og kval. Ja. Så hvis du ikke, der findes nogle ret fede employee advocacy platforme, som kan styre meget kvantdelen. Det vil sige, det er der, hvor du sidder og kan kigge ned i alt det her. Trafik, conversion, alle mulige tal. Og det er i virkeligheden for den ansvarlige at sidde og følge op på de tal, for at få en idé om, hvad sker der, hvilke bevægelser er der, hvad fungerer ikke. Men kvaldelen, så er vi tilbage til communityet, og hvorfor det ikke er et program. Ja. Det er der, hvor at du har en løbende frekvens, hvor du samler de her mennesker, og gør det fedt for dem at være en del af det community. Du giver dem croissanter, de får lige en time væk fra projektet, og deres irriterende egen leder, der hænger over hovedet på dem med en deadline, og så taler I om, hvad er jeres oplevelser, ikke? Hvad har været nemt, hvad har været svært? Man deler succeshistorier. Altså, så det er kvaldelen af det. Det er der, hvor man begynder at prøve at få en forståelse for de mennesker, der i virkeligheden skal udføre det her. Hvad er svært? Hvad er nemt? Hvad virker ikke? Så er der selvfølgelig sådan lavet ind imellem. Det vil være, at man enten, når man så samler dem, eller bare en gang imellem, så kan lave nogle små pulse surveys. Altså man kan spørge de her mennesker. Du ved, føler du, at du i tilstrækkelig grad bliver inspireret? Føler du, at du i tilstrækkelig grad har fået faglig input til, hvordan du gør det, og alt muligt andet? Føler du bliver anerkendt for at gøre det? Ja. Så der er ligesom hardcore data. Der er den helt kvalitative. Du ved, vi taler, vi lytter, vi viser, at det betyder noget, vi skaber communityet. Og så er der det der, lad os kalde det survey data, som jo er et eller andet sted mellem noget kvant og noget kval. Ja. Jeg synes, det er de tre, og man kan sagtens have forskellige frekvenser, men man kan sige, især på kvantdelen, der er de første 6 måneder, der er det vigtigere at se på bevægelserne, altså udviklingen af data, end data i sig selv. Men så snart du så er forbi de 6 måneder, så skal det faktisk nok være, at du prepper dig selv, inden du går ind til community-mødet, som kan være et sted mellem hver 4. og 8. uge. Det skal ikke være sjældnere end det. Det må nok heller ikke rigtig være oftere, fordi igen, du tager folk ud af deres dagligdag. Men imellem hver 4., 6. og 8. uge, der kan du preppe dig selv med dataen. Fordi så kan du have nogle hypoteser, nogle antagelser, som det er i virkeligheden dem, du også gerne vil høre lidt ind til. Ja. Og måske en dag igen, for communityets skyld, bringe det i spil og sige, jeg ser det her, og hvad tænker I? Er der noget vi kan gøre? Er der nogle idéer, I får til X, Y og Z? Helt klart. Hvad tænker du, når... Jamen, jeg tænker præcis det, og det, som jeg så tænker, at man gør sig selv en stor tjeneste ved at gøre, det er at ikke bare at beholde den data for sig selv, men lave en form for... Jeg har lige skrevet en note til mig selv, hvor jeg så spejler den kommercielle rapportering. Og det er noget af det, som vi har snakket lidt tidligere om. Det er de ting, som man laver, der husker tænk, hvordan er CFO'en, direktøren, hvem det nu giver mening at rapportere det her op til, vant til at se succesrapportering fra andre afdelinger. Så månedsrapporter, kvartalsrapporter, vise månedlig udvikling, flotte kurver. Altså selvom man starter, jamen så havde vi 100 eksponeringer, nu har vi 1000. Det var, altså sådan, men altså det her med at sige, jamen lav noget, og altså netop inkludere de her succescitater, de her engagement service, I laver internt og så videre, kombineret med det her hardcore data, hvad får I reelt ud af det. Og så i starten kan man selvfølgelig ikke have de her KPI'er med, som jeg snakkede om, ligesom, jamen, hvor attraktive er vi i markedet, hvad er vores ansøgningspris og så videre. Måske kan man godt have det med som et eller andet punkt, der ligesom står nede i bunden og siger, det er det langsigtede mål, det kommer vi kun til at konkludere på en gang hver 6. måned eller et eller andet. Men ligesom en eller anden rapport, som man kan sende, godt, at man ikke kan få lov til at sende den til øverste management, men man måske ikke få lov til at sende den til HR-direktøren, som jo så højst sandsynligt kommer til at dele det lidt videre, fordi man jo gerne vil fortælle de her succeshistorier, men netop for at forankre og tydeliggøre udviklingen.
så det ikke er sådan en, hvor der lige pludselig er en efter 6 måneder, der er sur på et managementmøde og siger, hvad fanden er det også, vi får ud af det der? Giv mig nogle tal, og så får de et eller andet tal og siger sådan, er det her godt eller dårligt? Ja, vis dem udviklingen løbende og holde dem med i loopet. Det er sådan noget, der gør, at man så kan få tilslutningen. Især hvis du inkluderer nogle af de her interne data på, synes de medarbejdere med, at det faktisk er fedt, får de noget intern stolthed omkring det, fordi at det alene i sig selv kan være grunden til, at en direktør eller whoever ligesom siger, fint nok, så kører vi videre med det, fordi det gør folk glade. Ja. Og så min sidste pointe, du får lov til at slutte af, men min sidste pointe, den er, hvis du åbner op frivilligt til, at folk kan melde sig til et community omkring at fortælle de gode historier, og der ikke er nogen, der melder sig, det er der, du sletter programmet. For så har du et helt andet problem som virksomhed, og som HR og TA, du skal løse først. Ja. Hvis der ikke er nogen, der melder sig frivilligt til det, så har du ikke fået skabt en organisation, hvor de alligevel vil fortælle de historier. Og så skal du starte et helt andet sted. Så kan du lige så godt glemme at få det her til at lykkes. Ja. Og helt enig. Det, som man så der også skal huske, det er realistiske forventninger om, hvor mange man kan få til at melde sig frivilligt til at starte med. Nu kan jeg ikke huske tallet, men der er sådan inden for den kommercielle verden, der er der en masse forskning på ligesom at sige, hvor early adapters, hvor stor en procentdel af befolkningen er det egentlig. Og det er jeg ret sikker på, at du godt kan tage nogenlunde over på det her og sige, ligesom, jamen de forskellige strømninger, der er i sådan menneskelig adfærd, det er en lille procentsats. Det er under 10%, som er early adapters. Så kig lige ud på en organisation, hvis du er 50, og der kun er 3, der melder sig, så er det ikke sikkert, at det er dårligt. Men jeg er enig, hvis der er 0, der er nok et problem. Ja. Vi er nået til vejs ende. Tak fordi I så med, og tak fordi at I hopper ind på jeres yndlingspodcast-app og hører videre og hører de andre episoder og giver 5 stjerner og sender det til en ven og trykker abonner og hele gøjmøjet. Det er så fedt. Det er jo det, der gør, at mig og Niklas, vi synes, at det er sjovt at gøre det her. Så længe vi har jeres opmærksomhed, så prøver vi at blive ved med at udkomme, medmindre at Niklas lige pludselig skal til USA og holde en eller anden sindssyg keynote. Men tak for den her gang. Vi ses, og god jul og rigtig godt nytår.